bliver altså filmen her. Vi skal spille imod Stensfald i dag. Årets sidste kamp. Og i første halvleg stiller vi op for Per Bøjsen på mål. Lasse, Bøjsen, Flaske, Bering, Balle, Nørgaard, Guffe, Ulsted, Pete og Mikkel. Så har vi Claus Stig på bænken. Ro på bænken. Og Sunshine på bænken. Træner det er Holger Danske og Kroge på assistent. Som I kan se, så har vi tegnet på streger. Det er der, hvor vi som hovedregel spiller hen i dag. Flaske, du spiller ud til Bæring. Takker. Jeg lover at høre igen. Nørgaard, maks 2 berøringer. Der er ingen, der spiller som mig. Der er ikke nogen, der spiller til dig, nej. Men du kalder det sker på den. Du kan erobre den. Og Balleby, hvad betyder de 2 pile her? Både frem og tilbage. Nej. Nå. Hvad skal du gøre, hvis du gerne vil have bolden? Skal jeg lave modløb? Hvad skal du før du laver noget? Jeg løber i dybt, og så Rigtigt. løber jeg. Så er det helt ude på kridtet. Bæring, han spiller den helt ude på kridtet. Ja. Og det skal man gøre hver gang. Det skal være hver gang. Det skal komme hver gang. Okay. Ja, der er hver gang. Ja, super. Godt. Ja, i første halvleg, der skal vi jo gerne være... Vi skal gerne lige føre med et par stykker, når vi går til pause. Så. Ja. Det er lidt sjovere at spille, hvis de er bagud i anden halvleg. Nogle spørgsmål? Så gik det her, vi skal vinde. Ja. Så om dagens modstandere, der har vi ikke så meget at sige. Vi synes ikke, de er særlig gode. Vi har skrevet... De er pottringe, har vi skrevet. Men gode på, de er ok gode på dødbolde. Ja, så der skal vi sgu lige... Men ellers så er de pottringe. Det er det, vi har skrevet. Så er der opvarmning, tager Lasse, og Per han tager pep-talken lige inden kamp. Ellers har vi ikke det store. Og så har vi dødbolde selvfølgelig. Den kan du tage. Ja. Og det er selvfølgelig i første halvleg, fordi i anden halvleg, der står på sadlerne, hvem der sparker os. Trækker vi sådan en seddel her der i halvleg. Yes. Der står både, hvornår man bliver skiftet ud og ind, og så står der en lille opgave til hver. Eksempel på en opgave, det var, at man skulle juble ud til tilskuerne, eller inden man går ud. Eller, det kan være alt muligt. Eller står for alle frispark. Så det kan være alt muligt. Jeg har også lige to herovre. Der er nogen, der kunne regne den ned, simpelthen. Lasse, kan du fortælle om det er cirkler eller firkant, der er nederst? Den nederste her, det er noget omkring vores hjemmebanestatistik. Er nogen, der kan regne den ud så? Kroge, du sagde, du ville have den inden, at vi... Nej, vi har 18 point nu. På 6 kampe lige præcis. Og der skulle du gerne stå hernede så? 21. Det er 21, lige præcis. Og hvor mange point kan vi nå i alt, hvis vi vinder? 37. Så har vi sat 5 til, det er vi så på. Så, og den øverste. Den vil jeg gerne have husket til at forklare. Lav en smiley. Du er ingen anelse. Prøv før forsøg. Jeg ved det ikke. Du har lidt svært, der er på gang nu. Ingen Det anelse. er ost. Rigtigt. Okay. Kommer træneren altså lige med det indspark. Ja, så det er felt, vi skal ramme, når vi går på banen. I anden halvleg. Nå, dødbolde. Og vi skal lige... Ja, de første på dødbolde, dem... Jeg sparker på begge sider. Den første til forreste stolpe, hvor vi har de sædvanlige. Bering, Lasse og Nørgaard bliver hjemme. Og så laver vi springoveren på nummer 2 på begge sider, hvor Husted afslutter på begge sider. Og Guti vil springe over. Goofy foderbrættet. Det kan jeg finde ud af. Indkast, når vi kommer Ja, herop. du har ikke springet over rand på fodbrættet. Når vi kommer op på kanten af feltet, Springer over. Lasse, så kaster du lange indkast, som Mikkel forlænger. I begge sider. I begge sider i dag. Og i feltet, der skal jeg være. Jeg er bare 4 på den side. Det er i begge. Så skifter der og Bering bare. Så tager Bering højre bakke ind til vi kommer på plads. Den er i år. Og når Mikkel forlænger, så skal jeg, Husted og Guti være klar inde i feltet til nedfald. Straffe, det sparker Per Bøjsen i første halvleg. Og i anden halvleg, der står der på sæden, hvem der skal sparke. Det gør jeg ikke. Han ville have. Jeg har en situationskamp. Vi kan også se med 15 mand. Jeg tror, det var Per, der skulle stå på det. Ja. Deres hjørne. Der har vi Bering og Lasse på stolperne. Og så har vi, hvad har vi? Nør. Og mig selv. Og Flaske.
har vi bag? Og så Mikkel. Han er ikke mere stolt ud. Goofy, og så har vi Mikkel med hjemme. Og så 3 mand fremme. Så kører vi... hvem har vi fremme så? Husted, mig og Valle. Du kan godt lukke rummet her. Altså, når de har frispark tæt på mål, så er det midtbanen i muren. Og jeg er 5. mand, hvis de får brug for 5. mand. Og på siderne, så er det kanten og Gucci, der går ud. Jo. Vores dødbolde, frispark, det er det sædvanlige. Det er det sædvanlige, ja. Pletten indersproget eller ud. Den anden vej imod Mikkel og Bøj. Skal vi lige prøve at se, om vi kan skrubbe den? Det har vi ikke gjort endnu. Hvor dejligt. Har de nogle profiler? Jeg er ingen profil. I har ingen. Vi har ham der lavet mange mål for dem. Jeg ved ikke, om han hedder Anders. Ham du har spillet sammen med Flask. Eller mod Mandrup. Han er vist kommet i gang med den. Anders Mandrup. Siger ikke så meget. Angriber. Han skal have bare lidt. Hvem er kampen? Profiler i dag? Det er alle.